Nå, det lyder sgu da godt. Ja, men du kan bare noget, jeg ikke kan. Ja, ikke mere jo. Du kan den der dejlige, klassiske... Ikke mere. Det er slut. Du kan huske det jo. Jeg glemmer det, hvis jeg ikke... Er det ikke den, du kan? Jeg har kun den. Ja, jeg kan den ikke mere. Ja. Som en lille hulmand, den du bare er. Du kan tæve Olsens gamle Frankostue-kat. Jeg er også træt af den, og navnet til om natten. Og en skønne dag vil vi to sammen ordne katten. Da jeg spillede for den til jeres store søstre, de var helt betalt. Ja. De sagde sådan her, du ikke. Og hver gang jeg kommer ned, så vil jeg ikke... hvor fanden, der var der nogle guitarer om det. Nå jo, jeg boede jo lige ved siden af jo, i stykke 10, hvor jeg havde min guitar inde. Og så skulle jeg passe dem. Og så... vil jeg ikke spille den der rejsen? Jo. Okay. Og det var den der... Ja, med, det er også god. Paul Dissing der, ikke? Så er det morgensur. Efter god.
Nej, jeg kan ikke... Det er sgu da mærkeligt, at jeg kan klare det efter 7 grupper. Det forstår jeg ikke nu. Jeg har ikke prøvet at føre, synes jeg. Men det er fordi, jeg er helt sikker. Så stammer masser lidt af. Nu skal du ikke bevise noget. Når engang det sidste glas er drukket, og døren ud af livet står på klem, alt er klappet klart og kursen stukket, ja, så går jeg til mit andet hjem. Efter perleporten står jeg af ved krogen. De sidder ude i det gode vejr. Jeg går hen og får en sludder, for jeg kender sikkert nogen af de gamle engle der. Og kender jeg dem ret, det tror jeg nok jeg gør, så har de gang i en af deres fester. Engle rundt på gulvet i fuldt vi gør, til gode gamle Bostik, Ben og Lester. Vi rafler med en bajer, selvom barn er fri. Ja, tiden skal jo gå med noget. Alt er blot til lyst, ja, det bliver skønt i himmeriget, når den sidste tid på jorden er gået. Tænk, der er nogen, der vil dø i krudtrøg med støvlerne på. Den barske tone, jamen det er jo frit for enhver. Men der hvor jeg skal hen, der er tonerne blå, og englene har bare tæer.